lille bitte smule ned på bordet. Og så kan man ellers lave sæbebobler. Sådan. Hvad skal man gøre, hvis man vil lave store sæbebobler? Så skal man bruge et større sæbeboblejern. Kan vi lave dem endnu større? Ja! Nej, ultra stor. Ultra stor. Det er endnu større, når det er med gas. Ja, jeg elsker sæbebobler. Sæbebobler er så søde og rare. Nej, de er under. Jeg er helt tosset med de sæbebobler. En anden ting, jeg rigtig godt kan lide med sæbebobler, det er at kigge på deres farver. Kan I også se farverne? Har I set de farver før? Hvor har I set de farver henne? Hørte nogen, der sagde regnbue? Det ligner nemlig lidt en regnbue. Det, der sker med de sæbebobler, det er, at der bliver lys ned på det med det hvide lys. Og så spreder det farverne. Og faktisk så er det sådan, at det hvide lys indeholder alle de farver, som I kan se i sæbeboblen. Er det ikke vildt? Kan vi lave endnu større sæbebobler? Med store trøjmærker lave så store her. Tror I virkelig? Skal vi prøve at se, at vi kan lave et, der er så stort her? Skal vi prøve igen? Har I bemærket, hvilken form sæbeboblerne har? Ja, det er rundt. De er runde, ja. De er nemlig dejligt runde.